I denne video vil vi vise, hvordan Durano Plus racerdækket nemt monteres. Du starter med at sætte dækkets ene kant på fælgen. Når det er gjort, sættes hjulet til side. Herefter tager du slangen og pumper den, til den får sin runde form, men stadig er blød. Dette vil gøre det nemmere at montere. Så findes ventilhullet, hvorefter at ventilen stikkes igennem fælgen. Det er vigtigt, at ventilen stikkes helt igennem fælgen, og slangen ligger tæt ved fælgen. Det er vigtigt, at du sørger for at lægge slangen ind i dækket og presse den over fælgkanten, da den ellers vil blive klemt og derefter springe, når dækket pumpes op. Du skal derfor ikke kunne se slangen, når du har lagt den ind i dækket. Når du har lagt slangen ind i dækket, presses resten af dækket over fælgens kant. Dette gøres med håndfladerne og ikke med tommelfingrene, da musklerne i tommelfingrene ikke er lige så stærke. Efter at have monteret dækket helt, kan du med fordel trykke ventilen helt ind i dækket for at være sikker på, at slangen er korrekt monteret. Du er nu klar til at montere hjulet og køre en tur.